lille skat? Hvor skal du hen, Mathilde? Mathilde! Hej! Og far, han fløjter af hende som en hund. Men fair skal være fair. Han har haft hund i flere år, men han har haft et barn. Mathilde, kommer du ikke tilbage? Mathilde! Okay, hej hej. Frøken? Selvstændig lille frøken, ikke? Hej. Ja.